Good morning. Good morning. Nå, nu er jeg på Michelin-jagt igen. Et sted det her, hvad er det, soja sauce chicken Michelin. Og det skulle ligge 10 km herfra. Så, men jeg skal lige finde en pengeautomat først. Jeg skal lige have nogle kontanter på mig igen. Eller flere, fordi jeg er bare vant til at have kontanter på mig også. Så jeg tror, hvis herovre der kan få kontanter. Så kontanter, en taxa, og så nok stå i kø i en times tid for at få det maden. Så. Og der er bare igen ekstremt varmt her i Singapore. Så det er varmere end her end det er i Vietnam. Og det er fordi luftfugtigheden den er altså bare højere her. Der går en time her, så er jeg nok gennemsvedet igen. Så fik jeg hævet kontanter. Så nu er det bare med at finde en taxa. Og det er lidt svært her, synes jeg. At finde en taxa, og så skal taxachaufføren godkende, at han gerne vil køre ind derude til de steder der. En taxa-stand her. Uden taxa. Så. Trykke på den skide knap der. Og jeg har ventet. Kommer der en taxa til mig her. Jeg er heldig. Der er lige en dojang deroppe. Taekwondo. Ja. De kan sgu alle sammen kung fu hernede, mand. Så er vi stadigvæk på vej ud. Der er hele 10 km herude til fra centrum. Der er over 10 km fra centrum. Det tog rimelig lang tid at køre. Skulle det være indenfor her. Hong Kong Chicken Shop der. Jeg håber, det er pengene værd at køre hele vejen herud. Der er jo bare mad overalt her i Singapore. Der er den ene food court efter den anden. Oh my god. Det er spørgsmål om hvilken etage det er. Nu jeg skal have hjælp til at finde det. Nej, jeg skal have hjælp til at finde det. Det er for stort det her. Det er for stort. For? Yes, thank you. Jeg var nu meget sød nok en gammel mand. Men det hjælper bare ikke at pege op i luften, når jeg ikke ved hvilken etage det er. Så han nåede der lige at vise 4 med fingrene her. Så Singapore det er fyldt med store center. Den ene kæmpe store center efter den anden, og så var food court den ene efter den anden. Er det her? Ja, det her. I hvert fald kø. Det er godt. Top. Ja. Ja. Godt rum. Helt familie. Hvor det er den ene madstald efter den anden. Der er det. Hong Kong soja. Men de er lukket. Det er bare løgn. Fuck.
Jeg hader mit liv lige nu. Det er åbent fra 12 til 7, og så om onsdagen, så er det lukket. Men er det jo? Det er ikke onsdag i dag. Det er det torsdag i dag. Og det er mega deprimerende. Kører hele vejen herude. Må jeg få noget andet noget? Ej. Kæmpe skuffelse. Værre en bad beat. Det er ikke med de der curry nuder, om det er godt. Og jeg bare tager nummer 4. Så er der måske lidt luft til at spise noget andet også. Yes. And number 4, please. Number 4. No, so no, number 10. Number 10, sorry. Yeah. Number 10. Yeah. Sorry. Eat here, take away. Eat here. Eat here. Yes, yes. Eat here. 叉烧烧肉饭一个。 Yeah, that's fine. What you want, roast or white? White. White, huh? Yeah. Hvor er det hvide her? Det er godt ud. Yes. Det er godt ud. Jeg kan være der med. Ja, det er godt. Thank you. Too much. Ja. Jeg kom lige til at hælde lidt på mig peber i. Men ja, går nok. Det er nyt ret for mig det her. Jeg kigger kun efter, hvor lang køen er, og så tager jeg det samme som de andre. Så tænker jeg, at det må være godt. Jeg er jo bare en lemming. Homestyle. Og sgu sådan nummer 1 derovre. Og sådan seafood. Sur sovs. Number 5. Yes. Yes. Og sur sød sovs. Svinekød med sur sød sovs.
mand og kone. Det er med hårdt arbejde, det der. Plastik sur og sød sovs. Svinekød sur og sød sovs. Nu må vi se, hvordan de smager. Okay. Jeg smager lidt.